Min computer er væk. Du er sikker på, at du ikke glemte den, ikke også? Ja, selvfølgelig har jeg ikke glemt den. Jeg lagde den lige der. Det ved du sgu ikke. Jeg tager ved med, at det var Carl. Hvem skulle det ellers være? Fuck det. Tag din jakke. Vi går efter. Han er der. Carl! Ham fanger vi sgu aldrig. Bare rolig. Jeg kender en genvej. Kom. Prøv at se, han er lige der! Kom, genvejen er her! Hvad fuck er det, du laver? Ringer til politiet.